Hallo alle sammen. Det lød nok lidt højt. Nå. Mikkel igen. Missile Gamers. Episode 7. Min Roblox parkour eventyr. Jeg har min fætter med. Alexander. Jeg har ham her ved siden af Skype. Hvis jeg lige sætter mikrofonen ned, så kan han måske sige hej. Hej. Håber I kan høre ham. Nå, men episode 7 nu. Tiden går. Det er lang tid siden. Så ja. Lad os komme i gang. De der pinjataer, de hænger over alt. Pisse irriterende. Nå. Ja, og det er en wipeout, som I kan se, hvilket var lidt sjovt, så det prøver vi. Så ja, håber I kan lide den. Min næste video vil nok være Minecraft, er jeg ret sikker på, fordi at og det glæder jeg mig til. Ja, fordi at den her computer kan ikke trække Minecraft og optage samtidig. Hold der røg iPad'en sgu. Men den kan... Ja. Nå, det var lige til på en røg. Nå, ja, jeg ved godt, det er fordi iPad'en den faldt ned på gulvet, eller den faldt ned. Men ja, næste gang jeg laver video, der vil det nok blive noget Minecraft. Fordi jeg tror jeg vil begynde at lave en let's play. Fordi at den her computer, den kan ikke klare det. Den kan simpelthen ikke klare at optage i Minecraft, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror jeg skal have... nu døde jeg. Nå, jeg tror jeg skal have formateret den eller et eller andet. Men så har jeg jo den geniale stationær, som står herovre på den anden side, som jeg kan bruge til at optage. Og så bruger jeg et lille bitte USB-stik til at få den sat over på min computer, så I kan se den. Men hvorfor bliver han ved med at skubbe mig ned, det svin der? Møgdyr. Hvor langt er du nede, Jeg er ikke nået så forfærdeligt langt. Jeg er nået til stage 4 nu, mand. Oh ja. Kører for os. De røde bolde. Og det her, det er wipeout. Det har jeg jo sagt lige. Jeg har lige sagt, det er wipeout. Men det er ret sjovt, at det er wipeout, synes jeg. Fordi det er et program, der hedder, hvis I ikke har set det, så burde I helt sikkert se det. For det er rigtig sjovt. Hør. Okay, man kan ikke. Hør. Oh ja. Hør. Sådan, mand. Du behøver sikkert hoppe over, Mikkel. Du kan bare vente, til de kommer forbi dig. Du behøver sikkert hoppe over. Det så bare lidt mere sejre ud, det der. Jeg tror, jeg går herind. Og så hopper jeg over på den her. Og så hopper jeg over på den her. Over den her. Den her. Nej! Jeg har misset den sidste. Altså. Nå. Ja. Hvad skal vi så snakke om? Episode 7. Det er i hvert fald, jeg er ret sikker på, ja det må det være. 6'eren, det var vel sidste gang, så kommer 7. Og så er der et eller andet, ja. Ellers så har jeg i hvert fald misforstået et eller andet. Nej, jeg snyder ikke overhovedet. Jeg hoppede bare op på de der, det må man godt. Nej, det var faktisk en smart måde. Det har jeg lige bestemt, man må. Den er faktisk okay stor, den her bane. Jeg ved ikke, hvor lang tid videoen kommer til at tage. Mine videoer har været meget forskellige. Den er kun på 13 forhængningsbaner. Ja, min video er meget forskellige tidsmæssigt. Wow, lag spike her. Okay. Og du må gerne gå ind og indgive af røde penge, Mikkel. Der sker ikke noget. Ja, det ved jeg godt. Men sådan der, så er vi vist ude af laggen igen, forhåbentlig. Nå, men i hvert fald så vil jeg lave noget Minecraft næste gang. Nej, men Så, wow. Den som der er den første gynge, den er mega irriterende. Det kunne jeg forestille mig, at jeg kommer over til den nu. Nå her. Det ser ikke sjovt ud. Der er mange mennesker her. Nej, men den der gynge er irriterende. Den plejer den ikke at være. Alexander. Kom du over? Jeg snyder. Se lige. Det skulle da også være på se, hvad jeg kan. Jeg står op på den her blå bjælke. Ja, jeg kan ikke komme derop. Yes, jeg klarede den. Du løber bare videre. Ej, hvor mærkeligt. Okay, jeg løber videre. Run. Hop op på ham her. Jeg tager. Så skal du også lige til at flytte dig, ja. Ja, de kan godt være lidt irriterende. De der mennesker, der bare står. Og jeg tænker, han kommer fandme ikke forbi. Nej! Nu er Mikkel sur. Nej, så hopper jeg over.
Men når jeg først er kommet forbi den her mega, så kan jeg love dig for, at jeg kommer over hende. Nej, det gør jeg. Den er også kun på easy. Hop, hop. Wow, hvorfor har jeg så meget lag lige her til slut? Whoops. Sådan der, nu forsvandt det igen. Hop. Øj. Jeg tror jeg uploader den her. Jeg ved ikke om jeg har tid til at uploade den efter vi har lavet den, men det ved jeg ikke om jeg har. Det kommer nok til at være rigtig hurtigt. Ja, jeg vil uploade den nok pænt så hurtigt. Jeg ved egentlig ikke hvor lang tid den kommer til at tage, men 10 minutter måske, det ved jeg ikke. Men jeg tror det bliver en kort video. Det ser ud som om jeg er ved slutningen snart, så. Men det er sjovt, det er Wipeout, det er sjovt. Det er ja, det er sjovt. Det var så 3. gang jeg sagde det. Gå nu igennem. Ej, kom nu. Hvordan kommer man igennem? Man skal hoppe. Kom nu. Nej, jeg faldt igennem. Nej, hvorfor? Hvor er der grønt hernede? Det ligner sådan en hopbog under. Wow. Det lækker hver gang jeg dør. Hvorfor gør det det? Hvorfor skriver du help? Kan du... LOL, jeg fandt den lydekode mere. Haha. Sejt. Jeg holder jo op med. Nej. Jeg er stadig nede til 8'eren. Jeg er bare ved 11. Jeg kæmper. Når du er færdig, kan du så komme og hjælpe mig. Måske. Det kan være man får noget fly. Det gør man derovre. Du kan få regnbuefly og jump og alt muligt mærkeligt derovre. Nå. Hvorfor lægger det så meget her til slutningen? Undskyld alle de her lag spikes. Jeg ved ikke rigtig hvad der sker. Det burde egentlig ikke være. Hov, nettet. Hvad? I Team Fortress ved du hvordan man laver jern? Nej. Og nu laggen vi igen, jeg forstår det ikke. Kan du ikke engang komme videre end 11'eren? Nej. Det er mega lidt. Ja, sådan der. Jeg tror jeg klarer den nu. Mindre jeg laver en eller anden mega fail. Sådan der, man. Og nu falder jeg ned eller sådan noget, så det har set så godt ud. Op. Yehey, 12. Okay, hvordan gør man det? Man gør sådan her. Nej, man må ikke gå på dem. Ej, man må ikke gå på dem. Hvad fanden? Friend request fra en eller anden noob. Må man egentlig gå igennem den der? Ja, det må man gerne. Okay. Den der må man ikke gå igennem. Nå. Jeg er død. Nu, mand. Jeg har jo snart fået noget, Mikkel, så den kan komme over i den er mega irriterende. Det er altså også ret irriterende. Jeg dør hele tiden. Ja, endelig kom jeg videre. Endelig. Nu går det i min retning. Man må ikke gå på de her stolper der. Hvordan undviger den, men egentlig den blå pude, der kommer? Lige når den har, sprøjtet, eller jeg var faktisk bare heldig at komme forbi den. Og alligevel kan jeg ikke huske, hvordan jeg gjorde. Men ellers så tror jeg det er noget med... man skal bare gå igennem den. Lige når den er sprøjtet. Jeg tror bare, man skal bare gå igennem den, åbenbart. Sært. Ja, jeg klarer det nu, tror jeg. Jeg kommer over på græs nu. Yes. Så Jeg kommer lige om lidt. Yes. Hvor fed. Hvad er det her? Ekstra. Det er badges. Okay. Du kan også gå op og flyve helikopter. Så er man 13 stage. Det her der var lagking. Hvorfor lagger de her episoder så meget? De seneste episoder har lagget meget. Jeg tror jeg skal lave en formatering eller et eller andet, for det går ikke. Nå. Wow. Kæft, den lægger meget af til sidst.
Lad os komme væk herfra. Shit. Det er lige på 11'eren, og det er en af de letteste. Synes jeg i hvert fald. Ja. Hold kæft. Jeg prøver at tage den der rutsjebane ting. Det var kun i episode 1, du måtte. At jeg måtte bade. Bane. Jeg må fandme godt bane. Hvor kommer man? Hvor fanden? Okay, der er det helikopterne. Ja. Hvor kommer man så op til den der store... Der er en trappe op til. Ja, men der er et sted for at kunne teleportere sig op til et eller andet sted. Face tool. Ej, ja, vi skal se sådan derude. Nej, vi har et face på. Det kan vi ikke. Hov. Se. Jump. Okay, lad os jump herud. Jump. Det er sjovt, det lægger ikke rigtigt, når man er oppe i luften. Boing. Jo, det gør det. Jeg tror den er... Jeg skal over til den der kæmpe... Teleport to the slide. Teleport til slide. Yes, jeg er oppe på den her. Jeg tror vi slutter af med den her båd ting længst. Lad os prøve det. Hvor er båden henne? Jeg vil fandme nemme side forrest. Sådan der. Så kører vi. Yeah! Hold kæft, der er meget fart på. Wow! Hey, jeg var tæt på at ramme skattekisten, eller ja. Jeg er død. Lad os prøve igen, det var kraftedeme sjov. Det er sådan en glidebane eller et eller andet. Derovre. Ja. Det er kraftedeme sjov. Ja, så kører vi ned. Og vi prøver at se, om vi kan ramme øen, hvilket er mega svært. Hey! Jeg ramte den! Jeg står på øen. Der er en skattekist. Jeg tror ikke, man kan noget. Desværre. Men altså, Roblox det begyndte at lagge meget for mig. Minecraft lagger faktisk mindre nu. Så jeg har tænkt mig i næste video at lave episode 1 i Let's Play Minecraft. Og det gør jeg med ja, det har jeg sagt før. Jeg gør det på stationæren, så det bliver så lagfrit som jeg kan gøre det. Ja, jeg ved ikke hvor lang tid det er gået, men det er lige meget. Vi slutter snart videoen. Lad os lige få Alexander i mål først. Er du snart i mål, Alexander? Ja, jeg mangler bare lidt. Okay. Jeg skal op til den. Så skal du også over på øen. Ja. Altså det er sådan, når man... Har du været over på øen før? Nej. Det er sådan, du skal i den der rutsjebane, så bliver du kylet herover, og så skal du hoppe af, fordi båden den kører bare videre, så du skal hoppe af, og så ramme over på øen. Det har jeg set før, hvor de gør. Det er meget sjovt at se sådan en klovne, der bare falder i vandet og alt muligt mærkeligt. Det er ret sjovt. Prøv at se, om jeg kommer op på den der palme. Jeg kommer op på palme med den der over. Kan jeg komme op på den? Nej. Jeg vil op på den der palme. Jeg er næsten oppe. Jeg kraftede mig op på den palme. Ja. Jeg er på en palme, og så står jeg og kigger ud over til jer små spasser derovre. Ha. Kig på dem i liv. Kig på dem, der kun er noget til dem. I tabte. Bare sådan total noob. Og så bare skrive ned i chatten. Jeg vandt. I lærer det. Undskyld hvis det lagger meget her til sidst i videoen. Det lagger godt nok. Ja, der er sådan en teleport hen ved derhen hvor du kommer hen dernede på i den der de bygninger der. Der er en hel masse hvor der står teleport to slide eller et eller andet. Hey, man kan vel bare tage et super jump og så hoppe ud. Ja.
Okay, det er overhovedet ikke lagt mærke til. Hey, hvad med min helikopter? Så Nej, okay, jeg kommer til at dræbe mig selv. Dammit. Okay, jeg vil prøve op på den der igen, nu når vi er døde alligevel. Op på slide, ja. Jeg vil med! Nej, du kører ud mig! det her du gør det! Nej, det har jeg ikke. Sætter mig bare. Jeg sætter mig bare foran nu. Og så kører jeg bare hernede af. Og så wow. Vi skal lige tage en tur sammen inden vi slutter. Ja, lad os gøre det til slut, men vi dør nok. Men vi skal lige prøve. Okay, så er der en, der skal sætte sig allerbærst, og en, der skal sætte sig allerforrest. Der er en, der skal sætte sig allerbærst. Du er tungest, så du skal sætte dig allerbærst. Der er en til her. Kør nu for fanden din spade. Nej, du skal sidde foran. Sådan der, dygtig. Okay, er du heroppe? Jeg er på vej. Okay. Jeg sætter mig om bag. Nej, jeg sætter mig i midten, fordi så går den ikke af. Den går ikke af, før der er nogen, der sætter sig foran. Jeg sidder bare her og venter på Alexander. Røg du tilbage til 12? Ja. Røg du tilbage til 12? Ja, hvordan er jeg stadig på side? Nå, det havde jeg ikke, men jeg er stadig på 12. Er du snart heroppe? Ja. Jeg kommer med min rejsebue. Hvorfor tror du ikke bare på den der, så du kommer herop? Ja, måske fordi jeg ikke vidste, hvor den var. Nå. Nå. Jeg skal lige være sikker på, at jeg rammer. Er det dig, der kommer der, eller hvad? Ja. Lad os se. Nej, han kom der, okay. Sæt dig foran. Så kører vi! Yay! Go, go, go! Wow! Hop af! Hop af! Nej! Jeg røg ned i helvede. Det gør jeg ikke. Så jeg står på øen nu. Nej, okay. Nå. Så bliver vi nok også nødt til at slutte nu. Tak fordi I så med, dem der så med. Skriv en kommentar, like den. Husk at subscribe, så bliver jeg rigtig glad, som jeg har sagt. Ja, så jeg har gjort de tidligere videoer, sig til jeres venner og alt det der shit der, som jeg har sagt i tidligere videoer. Husk at subscribe, skriv en kommentar og like den. Så ses vi i næste video, / Minecraft video. Ses. Hej! Sig hej hej Alexander. Hej hej. Ses.